Ja, du er rigtig sjov, hva'? Hvad så, Søren? Synes du, det er fedt, eller hvad? Hva? Prøv at høre. Det er overhovedet ikke meningen, det her. Det er meningen, vi skal... Skal jeg slukke the party in your pants? Er du bange for brandbiler? Nikolaj, tak fordi du vil være med, tror jeg nok. Velbekomme. Ja. Du skal ud og køre vores racerbil i dag. Ja, det har jeg glædet mig til. Ja, ja. Det er sådan, at du skal spules afsted i dag. Yes. Med vand. Med vand. Ja. Det er glad for, at du siger. Ja, lige præcis den del. Ja. Ellers så skulle vi være i et fængsel. Yes. Og så var det et helt andet program. Det, fortsæt. Det er sådan, at den brændslange, du skal spules afsted med her, der skal faktisk to mand til at holde. Ja. For det er sådan, at altså, du skal heller ikke stille rent foran. Nej. En gang for sjov. Fordi hvis du gør det, så kan du altså få organskader og sådan noget, hvis den bliver ramt direkte på maven. Ikke? Det er noget af. Er den så kraftig? Ja, der hænder i hvert fald. Nå. Okay. Der kommer 600 liter ud af den i minuttet. Tak skæbne. Ja, tak skæbne. Trykket, det er faktisk på 8 bar. 8, det er i øvrigt vores næste tal. Ja, det er den. Føler du dig klar? Ja, altså jeg er da lidt nervøs, når jeg får de her åndssvage oplysninger om, at den kan skade mausen. Jamen, men, du sidder bag ved en plade. Ja, ja. Hvor hurtigt tror du så, at du kommer til at køre? Der vil jeg gøre gavn af Pythagoras. Fordi hvad? Det ved jeg ikke. Det lød bare meget lågt. Det var det ikke. Nej. Det ved jeg ikke. 8 bar. 2 brandfolk, der holder den. Hvad vejer bilen? 150 kilo med dig. 150 kilo med mig? Ja. Så den vejer omtrent 25 kilo, den bil. Cirka. Ja. Jeg vil umiddelbart gætte på en 16 km i timen. 16 km ja. I timen? Ja. Så er 16 altså vores næste tal. Er du klar? Ja. Føler du er klar? Ja. Okay, så ser jeg komme op med dig. Er I også klar? Ja. Det bliver skide fedt, drenge. Det var vildt, hva'? Ja, helt vildt. Hvordan var det? Kunne du mærke trykket? Nej, men man kunne ikke... Altså, jeg vil sige, at jeg var ikke udsat for det sidder G-tryk. Ja, det må du jo have været. Hvorfor? Du kom jo fremad, kan man sige. Nej, det er dit videnskab. Skal vi prøve lige at måle op, hvor langt du kom? 4, 5, 36. 36 meter. 36, det er vores næste tal. Så er det spørgsmålet med hastigheden der. Hvor meget var det, du gættede på? Jeg gættede på 16 km i timen. 16 km i timen. Tror du, du er kommet over eller under? Under. Under? Ja. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvad det rigtige tal er. Vil du se mere, så klik deroppe på i'et. Eller dernede.